Når du arbejder i Tønder Kommune, er der 5 vigtige IT-regler, som du skal kende og overholde. Det skal du dels for at beskytte følsomme oplysninger om borgerne, og dels for at beskytte dig selv. Vi vil nu gennemgå de 5 regler, bare for en sikkerheds skyld. Tavshedspligt. Som medarbejder i Tønder Kommune har du tavshedspligt. Det betyder, at du under ingen omstændigheder må dele de personfølsomme og fortrolige oplysninger, du får kendskab til gennem dit arbejde med uvedkommende. Din tavshedspligt gælder både under, såvel som efter din ansættelse i Tønder Kommune. Adgangskoder er fortrolige. Alle medarbejdere i Tønder Kommune har et unikt bruger-ID med en personlig adgangskode til kommunens IT-systemer. Det er med til at beskytte følsomme oplysninger om borgerne. Selvom flere medarbejdere arbejder med de samme sager, skal de stadig logge på med hver deres bruger-ID og adgangskode. Adgangskoderne er personlige, og du må aldrig give dem videre til andre. Heller ikke lige til en kollega eller til en hjælpsom IT-supporter. Undgå at have en seddel liggende fremme med dit bruger-ID og din personlige adgangskode. Lær dit bruger-ID og din adgangskode udenad, eller gem den et sted, som ingen andre har adgang til. Hvis du har mistanke om, at andre har set din adgangskode, eller at den er blevet misbrugt, skal du ændre den med det samme. Det gør du ved at kontakte hotline på telefon 74 92 97 00. Brug sikre mailtjenester. Når du skal sende fortrolige eller følsomme oplysninger til borgere og eksterne samarbejdspartnere, skal det altid være krypteret. Enten med digital post, f.eks. doktormail, eller sikker post. Brug derfor aldrig din arbejdsmail, når du skal sende fortrolige eller følsomme oplysninger. Brug til gengæld altid din sunde, kritiske sans. IT-sikkerhed handler i høj grad om at træde varsomt, når du modtager uventede henvendelser. Det er uanset, om der er tale om telefonopkald, sms eller e-mail. Tilsvarende skal du være påpasselig med at videregive fortrolige oplysninger i en telefonsamtale eller på sms. Der florerer desværre altid forskellige spam- og virusmails, som forsøger at lokke dig til at åbne mailen og afgive personlige og eller fortrolige oplysninger eller starte et skadeligt virusprogram. Det samme kan ske med sms og telefonopkald. Husk derfor altid at bruge din sunde kritiske sans og undlad at åbne vedhæftede filer eller klikke på links i mistænksomme mails eller besvare opkald eller sms fra personer, du ikke kender. Det er også vigtigt at huske på, at din @tønder.dk-mail er et arbejdsredskab og ikke til private formål. Gem data og dokumenter forsvarligt. Data og dokumenter med personfølsomme oplysninger skal altid opbevares enten i kommunens journalsystemer, i fagsystemer eller maksimalt 30 dage på kommunens netværksdrev. På den måde bliver der automatisk taget backup-kopier, og du risikerer ikke at miste noget, selvom PC'en skulle gå ned eller forsvinde. Du må aldrig gemme følsomme og fortrolige oplysninger lokalt på computerens C-drev, i Dropbox, på USB-nøgler eller andre tjenester uden for Tønder Kommunes IT-systemer. Opslag i fagsystemer. Det er vigtigt, at du kun slår op i fagsystemer, hvis det er i forbindelse med dine egne arbejdsopgaver. Du må for eksempel ikke lave opslag på dine venners eller families oplysninger. Alt, hvad der sker på kommunens fagsystemer, bliver registreret og kan senere hentes frem, hvis det er blevet misbrugt. Det er en vigtig del af jobbet at overholde IT-sikkerhedsreglerne. Så tænk dig ekstra godt om, for en sikkerheds skyld.